low, get low, get low, get low, get low, get low, get low, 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 get low when the whistle goes. Hej, mit navn er Malou. Og mit navn er Emma. Og velkommen til Swag TV. Jeg har et stort eller langt program foran os, så vi vil bare lige starte ud med en musikvideo, og den får I her. Jason. Jason Derulo. Get jazzy on. I'm that flight that you get on. International. First class seat on my lap, girl. Riding comfortable. Cause I know what that girl them need. New York to Haiti. I got lipstick stamps on my passport. You make it hard to leave. Been around the world, don't speak the language. But your booty don't need explaining. All I really need to understand is when you talk dirty to me. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Get jazzy on them. You know the words in my songs. No habla English. Our conversations ain't long, but you know what is. I know what that girl them want. London to Taiwan. I got lipstick stamps on my passport. I think I need a new one. Been around the world, don't speak the language. But your booty don't need explaining. All I really need to understand is when you talk dirty to me. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Met my friend in Rio. She was all on me. We can make Nazi 3 Oh yeah. Those cadenas close to genius. Sold out arenas, you can suck my penis. Gilbert Arenas, guns on deck. Chest to chest, tongue on neck. International oral sex. Every picture I take, I pose a threat. Bold and jet, what you expect? Her pussy so good, I bought her a pet. Anyway, every day I'm trying to get to it. Gotta say to my phone on the big booty. Anyway, every day I'm trying to get to it. Gotta say to my phone on the big booty. Been around the world, don't speak the language. But your booty don't need explaining. All I really need to understand is when you talk dirty to me. You do. Talk dirty to me. Yeah, yeah. Talk dirty to me. Talk to me. Talk dirty to me. Get jazzy on it. What? I don't understand. Hej og velkommen tilbage til Swag TV. Ja, og nu skal vi så videre til vores brevkasse. Og vi har fået et brev til vores brevkasse, hvor der står: Kære brevkasse, jeg har et meget stort problem. Min mor giver mig altid spegepølsemad med i skole, og jeg hader spegepølse. Hvad skal jeg gøre? Er du ikke Altså, jeg hader også spegepølse, så jeg kan totalt meget godt følge dig. Men Jeg kan heller ikke det lide det. lugter også af helvedes til. Men det jeg så skal gøre, det er at sige til mor. At du ikke kan lide det, og du Og godt hvis- have noget andet med. Ja, og hvis hun har sagt til dig, at det skal du bare have med, så må du smide det ud og ellers så må du jo lave den her. Og for eksempel, så kan du tage, hvis nu din mor køber hamburg, så kan du tage hamburg med i skole, og så kan du bare tage spegepølsen af dit brød, og så putte hamburgen på. Og så er det jo en god ting, hvis du nu godt kan lide hamburg, eller så tage noget andet. Nutella for eksempel, det er jo også. Så, men Det er det. stay strong. Vi tror på, at du nok skal klare dig. Og så prøv det med hamburgen. Vi tror på dig.
Held og lykke i fremtiden. Og nu vil vi så gå videre til nyhederne. Ja. Hej. Hej. Og velkommen til vores nyheder. Vi har været rundt på skolen og spurgt, hvordan folk har haft det i den her uge, og hvad de har lavet. Ja. Og ja, det får I svar på her. Kom til at tage et billede. Hej, og velkommen til nyhederne. Jeg sidder her med 2 unge fyre fra Radio Radio. Så ja, jeg vil bare spørge, hvad har I lavet den her uge? Vi har lavet radio. Vi har lavet forskellige quiz. Og i radioen. Nyheder. Og sporten, ja. Og reklamer har vi også lige lavet. Fordi der er bager og restauranter og hvad ellers er. Simpelthen. Hvad synes I om den her uge? Det er frygteligt. Frygteligt? Den har været fin. Ej, den har faktisk været, den har været hyggelig. Fordi vi ikke skulle... så det var ikke så meget. Der har ikke været så meget skolearbejde. Nej, Vi har egentlig haft ret meget frihed, men det har været sådan lidt... Det har været lidt kedeligt. Vi sidder her med Tobias, som arbejder på McBride her. Og jeg vil spørge dig, hvad du har lavet den her uge. Det jeg har lavet, det er, at jeg har været tjener og kok. Det går meget stille, altså. Det er sådan frem og tilbage, så stille og roligt. Nogle gange kan der godt komme mange, og andre gange kan der ikke komme så mange. Det er forskelligt. Ellers har det gået meget fint i ugen. Okay, hvad har du syntes om den? Hvad jeg synes om den? Yes. Det er normalt, altså. Altså, nogle gange kan det godt blive kedeligt i længden, men ellers synes jeg, det har været fint. Ja. Så, ja. Tak for det. Gå ind i hjemkundskab for at se og høre, hvordan de har den her uge. Oh. Der er ikke sådan rigtig mere. Ja, okay. Vi vil lige høre, hvad I har lavet den her uge. Det har lavet rigtig meget. Ja, jeg har faktisk med at bage. Masser af pølsehorn. Pølsehorn. Og pizzasnak. Ja. Og cookies. Og muffins. Okay. Hvad har I synes om den her uge? Det er helt næsten. Nej, altså, hvad I sådan har synes, altså, hvordan har den her uge været? Nå. Okay, det der faktisk altså, hvordan synes I, den her uge har været? Den har været meget afslappende. Den har været nok, ja. Fint nok. Cool. Super. Og det var så alt fra vores nyheder. Ja. Og det var så alt for vores Swag TV. Jeg håber, I nød det, og så ses vi næste gang. Jeg har et meget stort problem. Min mor giver mig altid... Ej, kom nu. Hvorfor er det så? Min mor giver mig altid... Hvorfor er det et problem? Min mor giver mig... Hvorfor er det så fucking svært? Det er bare fucking spørgsmål med. Okay. Jeg har et meget stort problem. Kære brevkasse, jeg har et meget... Jeg har et meget stort problem. Min mor giver mig altid spegepølse. Jeg har et meget stort problem. Min mor giver mig altid spegepølse med. Det er ikke så fucking svært. Problem. Min mor giver mig altid... Brevkasse, jeg har et meget stort problem. Min mor giver mig altid spegepølse med i skole, og jeg hader spegepølse. Hold nu kæft, den var der!